Det her klip er sponsoreret af Otzet i samarbejde med Uffe Bæk. Man kan mærke, man er tilbage. Lo, du siger det selv. Sveden drypper ned ad dig. Du har været ude og bevæge dig på banen. Det er noget tid siden, du har virkelig været i action med bold og pasningsøvelser og det hele. Det er vel dejligt? Ja, hvis dejligt bare over. Altså, jeg kan ikke finde ord for det. Det har været en lang og sej kamp. Så bare det at være en del af det, de andre laver, og så måske lave lidt for sig selv, det betyder alverden for ens hverdag. Men hvad, fortæl lidt om, hvad, hvor langt sådan frem føler du, at du er lige nu? Jeg føler, at det går fint. Det er klart, at det tekniske det skal lige finpudses lidt. Overblikket skal også lige tilbage, og så specielt pulsen og lungerne, de skal have noget mere arbejde i sig. Når man kan blive lidt forpustet til et pasningsspil i dag, så er der lige et lille stykke vej nu, men tid, det ved jeg ikke hvor meget, men der skal arbejdes lidt med det hele. Hvad med knæet? Altså, det er jo ligesom det, jeg tænker mest på her. Jamen, hvad kan du se? Det havde jeg helt glemt. Jamen, det føles godt. Det føles mere stabilt, men det er klart, det er ikke lige så stærkt endnu som det venstre. Men træning gør også en del, og så styrkelokalet, men specielt det at komme ud igen og få bevæget det ligesom lige så godt som det venstre, og få det styrket på den måde, giver også en masse.